til Dating Service. Vi har nogle rigtig flotte singler i dag, så lad os lige tage en nærmere kig på dem, bare. Klip! Og det her er Michelle. Og hun er jo en rigtig, rigtig flot dame. Så... Klip! Det her er Michelle. Klip! Det her er Michelle. Hende kan du møde på en dejlig romantisk date ved Jensens Bøfhus. Hvis du er interesseret på Michelle, så skal du bare ringe til 12 21 15 16 og sige, hun der vil jeg gerne date. Michelle er interesseret for dejlige lange gåture på stranden, og hun elsker rubeder. Krøller og jydertænder. Ja. Rubeder med. Så hvis du er interesseret og møde Michelle, skal du bare ringe 12 14 15 16. Signe Rasmussen. Det er Signe Berg Rasmussen. Hun elsker sjov og fiser ballade bare i byen. Det gør hun. Så hvis du er interesseret for at møde Signe, så skal du bare ringe til 12 14 15 16. For det ikke det samme som Og det her er Sille Højer Larsen. Og hvis du er interesseret for at møde Sille, så skal du bare ringe til 12 14 15 16. Og sige, det er hende, jeg vil date. Og Sille, hun interesserer sig for gode, lange bøger og en masse fiser ballade på et diskotek med Crazy Crazy. Og rubeder. Ja, rubeder det er ikke alt. Og gyserfilm. Så hvis det er hende, du vil have, så skal du bare ringe. Hej.